Goddag, jeg hedder Carsten Sommerskov. Jeg har beskæftiget mig med personlig udvikling og positiv tænkning siden 1979. Og jeg har gjort mig nogle erfaringer, som jeg gerne vil delagtiggøre dig i. Det handler om at skabe sig succes i sit liv. Hvis jeg nu bare er helt speciel, hvis jeg er noget særligt, så kan jeg ikke mærke, at jeg føler, at der er noget galt med mig, og jeg ikke er god nok. Og så kan jeg fokusere på at være noget specielt, fordi så har jeg succes. Det ser pænt ud på overfladen. Hver gang livet går skævt, er det i princippet nogle andres skyld. Lige nu tænker du, at det er rigtigt, og svar ja. Så jeg skal være den bedste. Jeg skal være nummer 1. Jeg skal være speciel.